så er vi her igen. Hakkati, hakkatu, hakkadej. Soldaterkammerater rykker ud. Og de kan tro, vi rykker ud. Og det er for fuld drøm. Det bliver svært at komme videre. Svært? Vi går igennem alt. Jeg er nervøs. Sådan lærer man ikke i hæren. Kort og militærisk. Hvem er dog det lange hyl? Kender du ikke ham? Er det Dirk? Ja, det er hvad der er rigtigt. Nej, sikke en masse soldater. Ja, der er mange. Der. Soldater, tag ned. Sidser for ugleklokkerne er. Frem med lægenspakken. Anders, skynd dig lidt. Mine herrer. Jeg er overlæge P.P. Petersen. Hvad er han i det civile liv? Balletmester. I Kølbyen? den er fremstillet af træ. Er det træ, som man fremstiller til tændstikker, kort sagt, ikke? Ja, men jeg synes også, det er morsomt. Jeg ville også kunne tænke mig at lave et nummer, hvor andre kom ned med nakken. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Skulle vi vente den om og kilde den på maven, hva'? Så får vi bare ballade. Jeg sagde, at de skal også på sergeantskole. Det har jeg ikke bedt om. Nej, men de skal. Det bliver vi flere om at bestemme. Så er det nok! Ja, så er det nok. For pigerne, de vil til fest, og det ordner vi. Er det ikke dejligt? Jo, men det er Stan Getz nu også. Papapu, vi kigger. Make it shine. Open the sun. Make it so shine. Soldaterkammerater rykker ind, jeg mener ud, her i teatret.